Vi har en startsmængde til start nummer 7, Isabella Hjort Nikolajsen. Start nummer 7, Isabella Hjort Nikolajsen, sluttede anden fase med 0 point i tid, 19,65. Næste rytter er start nummer 8, Aber Fitbit, og i stedet start nummer 9, Stine Horne Nielsen, om at holde sig klar på banen, og start nummer 10,